Hey, sit. Sit. Kom. Det var godt. Det var godt. Helt ned med numsen. Kom, helt ned. Der, ja. Super. Stille. Kom, så. Super. Lidt. Whoopie. Stille. Rolig. Kom. Sit. Kom. Sit. Dygtig. Hey. Det var du. Sit. Væk. Øj. Der var du. Stille. Ja. Nu. Stille. Kom. Det var godt. Sit. Dygtig. Kom. Stå. Der var du. Dæk. Helt med numsen også. Ja. Sådan. Super. Stå. Sådan. Stille. Kom. Det var godt. Stå. Dygtig. Hey. Det var godt. Stille. Der, ja. Kom. Der var. Sådan. Super. Dygtig. Stille. Hey. Sit. Hey. Helt med poten der. Kom. Sit. Dæk. Der var der. Stå. Super. Stille. Der var du. Hvor fin basse. Ja, nu skal ikke sige, vi ikke kan. Hvad? Ja, stille. Ja. Stille. Sådan der, ven. Ja. Super. Stille. Sådan.